Godmorgen. Jeg har det fuldstændig, som jeg ser ud, hvilket er ikke fantastisk, men det her, det er real life, mom life. Nogle børn har en nusseklud, nogle børn har en bamse. Alice, hun nulrer hår. Derfor så sætter jeg mit hår op om natten, fordi hun sover sammen med mig, så vil hun ikke sove. Det resulterer i, at når jeg vågner hver morgen, så har jeg de her, der falder ud som bare sådan en mohawk. Du er også min. Hun har fået 5 tænder på en gang, så man bare sige det der søvn. What is sleep? Jeg vil gerne have, at det her, det skal være en fuldstændig ærlig vlog, uden at være negativ. Min morkonto er total low, og det er jo sådan, at hvis ikke jeg er ladt op på energi og på self-love, så har jeg ikke noget love at give nogen andre. Derfor så er den her vlog en vlog, hvor at jeg viser, hvad jeg gør for at lade mit batteri op. Selvkærlighed. Og det er jo meget forskelligt fra person til person. Nogle kan lide appelsiner, nogle hader appelsiner, nogle kan lide at træne fitness, nogle hader at træne i fitness. Jeg hader at træne i fitness. Jeg kan godt lide at træne udenfor. Så i dag handler det altså om at reset, restart, hvordan resetter jeg, sådan så at jeg har mest energi og mest sådan overskud på min morkonto, min mom, barn og min mohawk. Also, Alice er pt. Ved at massakrere et tænkerhæfte, men I'm picking my battles. Den der følelse af bare at være, man hænger lige i med kløerne, man hænger lige i. Sådan nogle perioder har alle, jeg vil aldrig nogensinde have, I tror, at jeg ikke har sådan nogen, fordi det har jeg. Og lige i øjeblikket er en af dem. Jeg er super, super, super over for de bøger, men altså, what can you do? Whatever makes her happy lige nu. Skal vi læse det? Emil fra Lønneberg. Klip noget med hjem til mig, sagde lille Ida og lagde bedende hoved på skrå. Er du ikke interesseret alligevel? Første skridt i min self-care day, det er min skincare. Hvis du er subscriber på min kanal, så ved du, at jeg er obsessed med skincare. Jeg elsker hovedpleje, elsker følelsen af at have gjort noget lækkert ved min hud. Jeg gør det i morgen, jeg gør det om aftenen. Der er perioder som den her, som er rigtig, rigtig hårde, og hvor jeg har virkelig, virkelig varme ørerne, og hvor der er rigtig meget at se til. Der kan jeg godt finde på at springe over en enkelt gang. Det føles forkert. Altså, det er ligesom tandbørstning for mig. Det føles bare forkert, hvis ikke jeg får det gjort. Anyway, let's do it! Første skridt er cleanser. Næste skridt er min Gentle Glow Tonic. Det er et nyt produkt, som jeg har begyndt at bruge, fordi alt det her face trækker til lidt glow, lidt glød og lidt lækker friskness i sig, og det giver den her. Både laver noget eksfoliering, samtidig med at det giver den her glød og fugt i huden. Nori for cirka 3 uger siden, og jeg har testet dem indtil nu. Jeg har indgået et samarbejde med, men jeg anbefaler ikke noget, hvis ikke jeg kan stå inden for det. Så derfor så har jeg testet dem af, og jeg er kommet frem til, at jeg synes faktisk, de er virkelig, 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 virkelig gode. Så hermed et lille tip til jer, hvis I kan lede efter et dansk female-owned brand, som I godt kunne tænke jer at give jer kasse med. Det er fuldstændig clean. De har meget, meget strenge krav til, hvad for nogle ting, der kommer i, sådan så at de er sikre på, at det kun er de bedste ingredienser, der bliver brugt. Derfor så har jeg sagt ja til at indgå det her samarbejde med dem, og I har også givet mig en rabatkode. Så hvis I kunne tænke jer at prøve, så brug koden NATIA15, og så kan I få 15% på deres produkter. Hvis I har lyst til det, så kan I bruge koden, og hvis ikke, så lad være. Jeg har fundet ordentlig mad indebords. I ved alle sammen godt, at jeg er fuldstændig obsessed med smoothies. Jeg elsker smoothies. Jeg drikker rigtig, rigtig mange smoothies, og jeg gjorde det især, da jeg var gravid med Alice. Smoothies er jo bare ikke lige det, som jeg får lavet allermest af, når det er, at hverdagen trykker, og at hamsterhjulet bare ruller derudad. Så
derfor så tænker jeg, at en god måde sådan lige at reset på, det er simpelthen at få lavet den her lækre, lækre, lækre smoothies, som jeg elsker. Det er en virkelig, virkelig god måde at få en masse vitaminer og mineraler i kroppen, uden at det behøver at være en kæmpe stor effort. Jeg behøver ikke at lave mad rigtig lang tid, fordi at takket være mine skønne blender her, så tager det bare virkelig ikke mere end 5 minutter at lave en smoothie. Nogle bananer, en dadel, og der skal jeg lige have den her sten ud, fordi ellers så er der trouble i blenderlandet. En kiwi. Og så et green apple. Den er sådan en lille smule sur, den her smoothie. På den gode måde. Jeg kan godt lide ting, der er lidt syrlig. Jo bedre mad jeg spiser, jo bedre får jeg det også min krop. Det vil sige, jo dårligere mad jeg spiser, jo dårligere får jeg det også min krop. Og jo mere sådan, så får det sådan en dårlig, negativ spiral. Så derfor, så er maden vitterligt noget, som jeg bliver nødt til at prioritere rigtig, rigtig godt. Rigtig højt. Et spinat. Bing! Og lige et dash of milk. Ja, for der kan ikke have det komælk, så derfor så har vi sådan noget plantemælk her. Den er syrlig på grund af citronen. Og så har den der dadel, der gør den rigtig, rigtig sød. Og ej, jeg føler, at jeg har så mange smoothies-opskrifter efterhånden, som jeg har vist jer, men som jeg tænkte på, om jeg skulle samle i sådan en e-bog eller et eller andet, som I kunne downloade, og som I alle sammen kunne have dem, og så lave den smoothie, I ville have. Jeg leger lidt med tanken om at gøre det, men jeg ved ikke helt, om det er interesse for det. En anden ting, som er vigtigt for mig, når det er, at jeg skal resette, det er at få styr på mine løse ender. Altså, jeg har så mange ting, så har jeg sådan noget afskallet neglelak, for eksempel. Det er sådan noget, der virkelig kan irritere mig. Hvis ikke jeg har styr på mig selv, eller der er rod omkring mig, så er der rod i mit hoved. Jut! Så er det noget, jeg skal fortælle jer, fordi at jeg har lavet en decemberplan om, at jeg skal poste hver eneste dag på TikTok klokken 3 cirka. Hver eneste dag på TikTok. Så ved I det. Tada! Så er det ordnet, så er der styr på det. I virkeligheden handler det ikke om yoga, det handler bare om at move, altså bare bevæge kroppen, fordi at når ikke jeg bevæger kroppen, I feel it. Normaltvis så kan jeg godt lide at gå en tur, men i øjeblikket har jeg faktisk lidt problemer med knæ. Jeg tror måske, jeg vil starte lidt for hårdt op med at løbe. Ja, jeg løb en periode, men der skete lidt med knæ. Så jeg blev nødt til at holde en lille pause for det, og derfor så er jeg gået over til at lave yoga. Jeg har committet mig selv til en yoga julekalender. Gør ikke så meget, hvilken bevægelse det er, jeg laver, altså hvordan jeg bevæger min krop, bare jeg får gjort. For meget mere overskud, for meget mere sådan energi af det, og derfor så elsker jeg det. For jeg kan virkelig mærke, når jeg er færdig med det, at så er jeg meget mere sådan... Det er ligesom, om min krop er faldet til ro. Jeg tror, det sker for rigtig, rigtig mange mødre, når det er, at der er meget at se til, så er det os selv, der bliver nedprioriteret. Og det har jeg ikke lyst til, og det er faktisk heller ikke helt det fair. Og det er virkelig det her, det hele det her, den her vlog handler om, det er, hvad gør jeg for at huske mig selv? Et de fleur à manger. You are amazing. I'm amazing. Yeah. I'm amazing. Ej, Emily, hvad er det, du har i hovedet? Hvad er det, du har i hovedet? Skønhed. Skønhed. Det er nemlig skønhed. Du er så smuk.